Din søn her nogle år. Ja, det kan det jo være, ja. Ja, men det er jo det. Nu står vi her. Og kun fandt til sin sæt af græn. Ja, det er jo det. Så skal du komme herned, så skal du få en spidsing. Kom herover. Kan du komme herover? Skal jeg lige vise dig. Det kan man jo ikke se, fordi det står som åndssvagt. Ja. Men her har vi saloon. Og når man ser saloon, så tænker man tit på cowboyfilm, hvor man så ser op på første sal, der står her forbryderen. Ja. Og han står jo, kan jo så stå passende deroppe og blive skudt. Og så har du de små værelser,